det gør den. Ja, det gør den nemlig. Den ser meget mindre vildt ud, når den kører. Nej. Jeg kan sgu ikke komme forbi den. Stoppi. Ja, det er godt nemlig. Den ser meget mindre vildt ud, når den kører.
skal stoppe på den fix. Jeg har en i lommen nu på. F-slashen den kører godt nu. Jeg kan godt mærke, at banen er blevet lidt tørrere nu. Jeg skal lige have den hen til siden.